Nej. Vil du springe? Jeg vågnede klokken 9 i morgen, så jeg havde aftalt, at vi skulle. Ja, vi skulle gøre det. Nej. Det er et godt sted. Jeg har været selv. Jeg tror ikke, det var Nej, det skal han så ikke. Og det skal han så ikke. Nej, men hvad så nu? Hvad var det her? Vi havde en derude, hvor jeg bor. Han var også sådan der, hvor han var barberskole. Der kom en til Jerry og hjalp ham med at lave mad. Nogen for... Men det er på den overgang der, hvor kvinderne Sætter mig i en grøft. maden skulle klare, når hun kom hjem. Der var ikke noget, der hed morsyg, så var det Han er også begyndt at gøre rent. Du laver der varmesuppe og pølser. Kan du også Jeg elsker den her. Men helt ærligt. så du laver sovs? Jeg kan godt lide de der kokpletter. Nå ja, jeg skal først have det er sådan, det hænger sammen. Og vi siger tak til Anna og Tær. Den sprang godt nok flot højt. Det var et 0 fejl.